Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i den 8. James Bond film, Live and Let Die fra 1973. Good morning, 007. Good morning. Insomnia, sir? Instructions. You haven't much time. I'll explain as you pack. Pack, sir? Three of our agents have been killed during the last 24 hours. Dawes in New York, Hamilton in New Orleans, and Baines in the Caribbean. Oh, Baines. I rather like Baines. We share the same bootmaker. Coffee? Sir? I take it these killings are connected. That's precisely what you're going to find out. Baines was working on a small island in the Caribbean called San Monique. Dawes was in New York, keeping an eye on its prime minister, one Dr. Kananga. Hamilton was on loan to the Americans in New Orleans. Is that all it does? Nu har vi jo efterhånden vendet os til, at James Bond, agent 007, ikke behøver at ligne Sean Connery. Nu er det Roger Moore, der springer ind i den ikoniske rolle, og det er jo altså en rolle, han kommer til at spille de næste 7 film, inklusiv den her, og i løbet af de næste 14 år, så er det simpelthen ham, der har rollen. Så sådan er det. Og hvilken spændende historie bliver så den første sag for vores nye, gamle agent 007? Jamen, det er jo det, vi skal se på her. Først lidt om plottet her i Live and Let Die. Filmen starter med en masse død. Vi ser simpelthen hele 3 mord. Snigmord, tror jeg godt, vi kan kalde det. 3 forskellige hvide mennesker bliver dræbt af sorte mænd. Mm-hmm. Ja, og det ved vi jo godt, hvad det betyder. Shit, here we go! It's on! Race war! Race war! Race war! Race war is on, everybody! It's going down! Shit is going down! Race war! Come on! Race war! Ej, okay, vi tager det stille og roligt. Det er trods alt en britisk film, det her. Men det er en vigtig pointe, at de her 3 hvide mænd, som bliver slået ihjel, er britiske agenter. De er alle sammen britiske agenter for MI6, og man mistænker, at deres død er forbundet til diktatoren Dr. Kananga. Og han er diktator på et lille ørige San Monique i Karibien. Så Bond, James Bond, han bliver simpelthen sendt afsted for at efterforske den her Dr. Kananga. Og næsten øjeblikkeligt, så er der nogle folk, der prøver at slå ham ihjel. Og så er der jo ingen tvivl, der er et eller andet om sagen. Der er et eller andet, han ikke må kigge nærmere på. Bond finder hurtigt ud af, at Dr. Kananga er i ledtog med gangsteren Mr. Big. Og at der foregår noget mystisk på den her ø, San Monique. Og så er der altså også noget med, at ham her, Dr. Kananga, han får en form for overnaturlig hjælp i form af tarotkort, som bliver læst af den smukke tarotkortlæser Solitaire. Ja, det er meget spooky, men hvad er det egentlig for en hemmelighed, Dr. Kananga, han beskytter på sin lille ø der? Ja, det er jo spørgsmålet, det er det, vi skal finde ud af her i Live and Let Die. Og hvis man lige skal have hjælp til at huske, hvad det er for en film, så er det filmen, hvor, hvis nok for første og eneste gang, hvis jeg ikke tager meget fejl, så flirter Bond altså med det ukulte i den her film. Der er voodoo, der er tarotkort, og der er mange sådan deciderede ubritiske påfund i den her James Bond-film. Det må vi nok erkende. Live and Let Die er også filmen, hvor James Bond har sex med sin første sorte kvinde. Jamen dog, jamen, hvor er han progressiv. Plus, han har også sex med Dr. Quinn, Medicine Woman, men det er en helt anden historie. Derudover, så bliver Bond næsten dræbt af en pimpmobil. Han bliver næsten dræbt af en bunke krokodiller, og han bliver næsten dræbt af en slange.
Men han når alligevel at imponere en lille smule, for den her slange bliver slået ihjel med et spray, sådan skudspray fra en sprayflaske med ild i. Bare et skud med den her flaske skal han bruge for at slå slangen ihjel. Han behøver ikke 5 slag med en sko, som ham den anden gut, han skulle bruge. Sidst men ikke mindst, lad os også lige huske, at Live and Let Die er filmen, hvor vi får den første rigtig seje titelsang, den første titelsang, vi sådan gider at synge med på. Say live and let die. Ja, men dog, det er jo helt fantastisk. Lad os lige tage et kig bag kameraet her på Live and Let Die. Filmen er instrueret af Guy Hamilton, og han lavede jo simpelthen også Goldfinger. Han bliver dermed den første instruktør, der har instrueret 2 forskellige skuespillere i Bond-rollen. Så det er det. Det har vi også snakket om tidligere. Så ikke grund til at traske mere rundt i ham. Så har vi som sagt Roger Moore i hovedrollen som James Bond. Han er altså den tredje skuespiller i rollen, og han ses her i den første af 7 film, som han laver. 7 officielle film. Han laver jo ikke nogen uofficielle film, så det er jo fint nok. Så har vi Jaffet Kotto som Kananga og Mr. Big. Og hvis jeg må være en lille smule ærlig, jeg blev lidt forvirret over det her med, at han både spiller med Dr. Kananga og Mr. Big, fordi make-up'en, som Jaffet Kotto har på, når han spiller Mr. Big, han har simpelthen sådan prosthetic make-up på, den er simpelthen så dårlig, at jeg havde ikke fanget, at man ikke skulle genkende Jaffet Kotto i den rolle. Så jeg blev en lille smule forvirret, men det er en helt anden sag. Jaffet Kotto, ham kender vi jo nemlig super godt, og vi kender hans stemme, den er super karakteristisk. Hvis man har set tv-serien Homicide: Life on the Street, så elsker man ham jo, han er jo fantastisk, og alle kan huske ham som Parker i Alien. Og jeg føler nogle gange, at man tager Jaffet Kotto en lille smule forgivet i Alien, fordi der er så meget andet nonsens i den film, der er så fantastisk, men altså, han er insane intens og troværdig i den film. Lad os ikke glemme det, han er virkelig, virkelig god. Så det var vores bad guy, Dr. Kananga, nu må vi hellere bruge hans rigtige titel. Derudover så består rollelisten af sådan noget som Jane Seymour, der spiller Solitaire, den smukke tarotkort lægger. Og ja, det er jo som sagt hende, de fleste nok kender som Dr. Quinn, Medicine Woman. Men hun har jo lavet tonsvis af ting og er stadig med i ting. Så spiller Gloria Henry Rosie, som er en CIA-agent, Bond, han støder på undervejs, og hun er altså sort. Og ja, det igen her. Han springer naturligvis på hende, fordi det gør Bond jo. Gloria Henry kender man måske fra sådan noget som Black Caesar, en Blaxploitation-film, men hun har ikke lavet sådan forbandet meget. Derudover får vi lov til at møde alle mulige åndssvage henchmen, som Dr. Kananga har, og de ligner alle sammen pimps, hvis jeg må være helt ærlig. Det er lidt anstrengende nogle gange, og så dukker den 5. skuespiller, må det være, op i rollen som Felix Leiter. Det er David Hedison, der spiller ham i den her film, og hvis jeg ikke tager meget fejl, så er han den første skuespiller, der får lov til at spille rollen mere end én gang, men det kommer altså i fremtiden. Derudover så dukker i en bizarre sekvens, som vi nok skal vende tilbage til, så dukker Clifton James op som Sheriff Pepper. Og det er ham, man måske, altså Clifton James, kan man måske huske fra sådan en film som Cool Hand Luke. Han er med igen som samme karakter i The Man with the Golden Gun. Og så er det ham fra Silver Streak, der spiller sheriffen, som Gene Wilder råber sådan her af. You stupid, ignorant son of a bitch, dumb bastard! Jamen dog. Derudover så er Bernard Lee med som M, og Louis Maxwell er med som Moneypenny, men der er ingen Q med i denne her film. Så sådan er det. Custom 38, Smith & Wesson. Corrugated 3-inch stock, no serial number, standard CIA issue. Question is, why pointed at me? The man who delivered your champagne is not a hotel waiter. I was just trying to be careful. As for Felix Leiter, you're right. I've worked for CIA down here for some time now, and
He cabled me you were coming and asked if I would help out if I could. Perhaps you'd better start by getting your head together. There's a mirror in the bathroom. Yes. Yes. You're only my second mission, you know. My first was Baines, the agent who was killed. It's a relief to know I'm next in line for the same kind of aid. Oh, a snake. I forgot. I should have told you. You should never go in there without a mongoose. Oh, I should have never gotten into any of this. I'm going to be completely useless to you. Oh, sure, we'll be able to lick you into shape. Ja, så skal vi introduceres til Bond 3.0. Og hvordan vælger den her film så at gøre det? Ikke helt med det brag, som man skulle tro. Hverken sådan generelt med historien, som ikke er super James Bond-agtig, men heller ikke bare med den første scene, hvor vi ser den nye Bond-skuespiller. For, egentlig så starter præsentationen af den nye Bond meget tilforladelig. Filmen forsøger sådan nænsomt at introducere os for den nye skuespiller, men det er ikke helt det brag, som George Lazenby fik i sin første scene, men sådan er det. M dukker simpelthen op hjemme hos James Bond i den her film, i starten af den film, for at levere den hemmelige mission, og det foregår så, mens en lille sød italiensk agentkollega prøver at gemme sig i skabet, fordi Bond har selvfølgelig scoret en kollega på den forrige mission, og så skal Bond lave kaffe til M, der brokker sig fordi det gør M altid, og så dukker Moneypenny op midt i det hele, og må dække over den her kvinde, der har gemt sig i skabet, uden M opdager hende, og det er altså meget sødt. Det er faktisk en meget hyggelig lille scene, det er faktisk meget sødt, og man bliver sådan meget hurtigt, meget familiær med de her karakterer. Men det er altså ikke sådan, som filmen starter, det er bare James Bonds første scene, og den her så hyggelige introduktionssekvens, den kommer efter credit-sekvensen, og den kommer efter de tre mord, som Bond han skal efterforske. Nej, sådan som den her film starter, er ikke med den her hyggelige sekvens. Den her film starter med, at vi ser de her tre britiske agenter blive henrettet af sorte mænd. Så før vi overhovedet møder Bond, så er vi en tur i Harlem, og vi er til stammedans i Karibien, og så får vi den her titelsekvens, som har flammende skelethoveder og alt muligt voodoo-stof. Så jeg må indrømme, når den her film starter, så føles den overhovedet ikke som en James Bond-film. Slet ikke faktisk, og det vil jeg faktisk våge at påstå, at hovedparten af filmen ikke gør, føles den James Bond-agtig. Vi tilbringer det meste af den her film i USA. Decideret i Harlem, eller også er vi på den lille ø i Karibien. Vi er nærmest ikke i England. Og hovedparten af skuespillerne i den her film er sorte. Og der er tarotkort, som sagt, der er voodoo, der er alle de her ikke særlig britiske og ikke særlig bondagtige ting i filmen. Så mit spørgsmål er mere, er det her den bedste måde at introducere os for en ny bondskuespiller? Altså, er det godt at gøre det med en film, der føles så langt fra Bonds velkendte univers? Det vil jeg gerne sætte spørgsmålstegn ved. Men en ting er selvfølgelig, om den fiktive karakter James Bond burde kaste sig ud i mission, som han gør her. Det kan man jo altid diskutere. Men noget andet er, inden for filmens rammer, hvis vi nu er i filmens univers, giver det så mening at sende James Bond ud på den her mission? Giver det mening at sende den her stive, hvide, britiske agent til Harlem? Altså er der virkelig ikke en eneste sort agent, der arbejder for MI6 eller CIA, som havde en større chance for at infiltrere Harlem og finde nogle informationer frem om ham der, Dr. Kananga? Det virker lidt underligt, synes jeg, hvis jeg skal være helt ærlig. Så, men sådan er det. Da vi bliver introduceret for den nye Bond i den her film, så virker han som sagt relativt tilforladelig, og Roger Moore ser faktisk rimelig ung og frisk ud, i hvert fald starten af filmen. Men problemet er, og det er også derfor, jeg har problem med den her mission, han skal på, lige så snart han bliver sendt ud på den der mission til Harlem, og hvad han ellers skal rende rundt og lave, James Bond,
så begynder det at gå ned ad bakken for den her hemmelige agent. Fordi Bond virker fuldstændig fortabt, nærmest fra det sekund, han sætter fod i USA. Altså han tumler forvirret rundt i den her lange frakke, han har på, og handsker på, og sådan noget. Han ligner, jeg ved ikke hvad, han ligner, han er på vej til møde i banken, ikke som om han er en cool, hemmelig agent. Og som sagt, altså, man sætter den her hvide gut ind i Harlem. Naturligvis bemærker alle i Harlem, at der render en britisk, hvid britisk gut rundt i skræddersyet jakkesæt. Han formår jo ikke at snyde nogen som helst. Alle ved, han er ude på noget, og som følge deraf så vader Bond ind i den ene fælde efter den anden, nærmest på stribe. Og Bond går lynhurtigt fra at være en lille smule ukul måske i starten af filmen, til at være mega kikset. Altså, han er så meget ude af det rette element i starten af den her film, at han nogle gange decideret virker hjerneskadet. Altså, som om han sådan bare vælter rundt og ikke rigtig ved, hvad der foregår omkring ham. Det er helt vildt så gammeldags og inkompetent og ynkelig, at denne her film får gjort James Bond, nærmest bare i én scene. Første scene, når han er i Harlem. Det er altså ikke i orden. Okay, indrømmet, det bliver en lille smule bedre, når Bond han får lov til at tage til Karibien, og han får lov til at score den sorte CIA-agent, og han får lov til at efterforske ting i junglen og sådan noget. Det vi virker sådan, det, og han kommer af med det her fine jakkesæt, så begynder filmen virkelig bedre. Men jeg synes aldrig rigtigt, Live and Let Die kommer sig over, hvor håbløs kikset James Bond er i starten af historien. Det synes jeg altså ikke. Og det bringer os tilbage til spørgsmålet, er det her den rigtige vej at gå med en ny James Bond? Jeg tror hurtigt, vi kan blive enige om, der var nogle gode ting ved Sean Connery som James Bond, og så var der nogle dårlige ting, en del dårlige ting. Men det virker på mig, som om man har kigget på Sean Connerys fortolkning af karakteren, og så har man man har taget alle de dårlige ting ved Sean Connery og sagt, kan vi få en ny Bond, der har flere af de her dårlige ting? Fordi Roger Moores version af karakteren, den her snobbede, forfinede gentleman-type, det virker helt forkert til Bond. Og altså, prøv at høre, på et tidspunkt i den her film, nærmest midt i den her hemmelige mission, der stiller Bond sig op og begynder at vælge nye slipse. Jamen altså, for helvede. Og der gik lidt tid i den her film, men pludselig gik det faktisk op for mig, hvem det er, jeg hele tiden har i hovedet, når jeg ser den her forfinede James Bond rende rundt i Harlem og se kikset ud. Det gik pludselig op for mig, hvem det er, jeg hele tiden blander ham sammen med. Det er Dan Aykroyds karakter i Trading Places. Those men wanted to have sex with me. Det er den vibe, som James Bond hele tiden giver mig i den her film. Og det er jo, men det er jo altså ikke en god ting. Jeg ved godt, Dan Aykroyd er fantastisk i Trading Places, men det er jo ikke den type karakter, man vil have i en hemmelig agentfilm. Det er det altså ikke. Og jeg vil godt indrømme, at på nogle punkter, der er Roger Moore godt valgt. Jeg synes, han sælger de der finurlige, sjofle replikker meget bedre end Connery. Det virkede altid lidt klodset, når Sean Connery skulle prøve at lege lidt småsexet. Roger Moore virker heller ikke helt så dum som Sean Connerys Bond. Så det er bestemt en god ting. Det, der ikke er godt for Roger Moores James Bond, det er, at han virker mindre farlig. Det var ikke det, karakteren havde brug for. Det vil jeg altså godt våge påstå. Vi har ikke brug for en gut, der lignede mere slapsvans, end Sean Connery gør i sin film. Ja, det er jo selvfølgelig ikke overraskende, at Roger Moore som ny Bond-skuespiller tager en del af opmærksomheden, når man ser den her film. Hvis vi lige prøver at fokusere et øjeblik på selve historien i Live and Let Die, så på en eller anden plan er den vel ikke super forfærdelig. Det går vel an. Altså, tre mord på tre agenter. Der er en sammenhæng mellem det, og det leder Bond til den her diktator på en ø. Der foregår noget skum på øen. Det, et eller andet sted, det er vel fint nok.
Og jeg kan også godt se, hvor de vil hen med det her med, med voodoo og stammedans og sådan noget, og blande det ind i historien. Jeg synes ikke rigtigt, det passer ind i en britisk agentfilm, men fred være med det. Fair nok, så gør man sådan, og sådan er det. Det, jeg synes er mere bekymrende for historien i Live and Let Die, eller for filmen som helhed, det er, at der er så mange ting i den, der føles som om, de lefler for det amerikanske publikum. Det er også det, der gør det her med, at den ikke føles så britisk, den her film. Altså, for det første er der alle Harlem-sekvenserne. Og hver gang, altså alt ved de sekvenser, føles som om filmen efteraber tidens populære Blaxploitation-film. Og alt andet lige synes jeg, at Blaxploitation-film er en meget amerikansk ting. Det er ikke sådan noget, man forbinder med Storbritannien, tror jeg godt, vi kan blive enige om. Men det her med leflen for USA eller for det amerikanske publikum bliver helt ekstremt senere i filmen, hvor der er den her sekvens, hvor vi er i Louisiana, og Bond, han skal stikke af ned af floderne i en speedbåd. Og han skal stikke af fra nogle bad guys i en speedbåd, og det er altså meget fint. Hvad der kunne være blevet en god actionsekvens, bliver til en besynderlig, lalleglad komediesekvens, der ligner noget fra Smokey and the Bandit eller The Cannonball Run. Og ja, jeg er bevidst om, at begge de film er lavet efter den her, men det er mere sådan, så man får en idé om, hvad det er for en stemning, der er i scenen. Det ligner simpelthen noget altså ren amerikansk 70'er slapstick komedie nonsense, det som der er i den her speedbåd-jagt-sekvens. Og det er jo altså også her, hvor vi bliver introduceret for den her karakter, der er en karikeret, racistisk, redneck politimand, der tykker skrov og har kæmpe mave og rødmosset i ansigtet og kalder alle for boy. Altså, helt alt. Det er så slemt. Det er helt vildt tonedøvt at inkludere sådan noget i en Bond-film. Og udover det, derudover så er scenen også for lang. Den er småkedelig, og man glemmer totalt, at Bond er med i den her scene, fordi den her redneck-betjent pludselig kommer ind og overtager filmen i 10 minutter. Det er simpelthen så mærkeligt. Og efter det, så skal vi altså tilbage til den her karibiske ø og have vores finale, men det hele føles bare så underligt. Den her redneck action komedie, 70'er action komedie sekvens, den vælter læsset helt for den her film, synes jeg, og den kommer altså aldrig rigtig over det. Og når man ser sådan generelt på hele den her film, så synes jeg, det føles som om, man har taget sådan 3-4 forskellige manuskripter og stykket dem sammen. Det føles vildt underligt. Det bryder mig altså ikke om. Og nu er det ikke fordi, at Live and Let Die er sådan en dybt fornærmende film. Så den er ikke sådan håbløs. Men god, det er den altså ikke. Der er nogle virkelig store fejlvurderinger i den. Det er der altså. Der er også gode momenter i den. Det er der også. Men alle scenerne, der foregår i Harlem og New Orleans, er tåbelige. Men til gengæld, når vi kommer på den her karibiske ø, så er der nogle ting, der virker okay. Og der er også nogle af scenerne med Roger Moore, der virker udmærket, hvor han virker nærmest velvalgt til Bond. Nogle få scener i hvert fald, men der er nogle. Men det der største problem med den her film er, jo mere cool den prøver at være, jo mere kikset bliver den. Og så bliver den også ekstremt racistisk undervejs i sit forsøg på at være cool. Og det klæder bare ikke. Det klæder bare ikke den her Bond-film. Det gør det altså bare ikke. Det, som Roger Moore havde desperat brug for til sin første mission, det var sådan en clean opgave, eller den, som Bond får i You Only Live Twice. Gå til Japan, undersøg det her. Vi tror nok, der foregår det her. Det havde han brug for. Ikke en hokus pokus nonsens og tarokkort og den her diktator. Altså, nej. Bond skulle have haft en clean mission, hvor han efterforsker noget stort og vigtigt. Et eller andet, hvor hele verdens skæbne er på spil. Det var det, vi havde brug for i den første Roger Moore Bond-film. Men det er altså ikke det, vi får her. Så sådan er det.
Spørgsmålet er selvfølgelig, om den næste film råder både på den her films mangler, om den næste mission bliver mere cool, mere noget i den retning, som vi skal have James Bond drejet over i. Jeg ved det ikke. Vi må prøve at se på det. Den næste Roger Moore film bliver i hvert fald The Man with the Golden Gun fra 1974. Og om ikke andet, så får vi i hvert fald en formidabel skurk til Bond i næste film. Live and Let Die er naturligvis ude på DVD og Blu-ray med masser af ekstra materiale. Der er blandt andet kommentarspor med Roger Moore, og jeg har lavet mig fortælle, at de skulle være aldeles fremragende. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnede. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.